Hej YouTube, og velkommen til denne video. Det er et godt... jeg er lige ved at kigge. Det er 2 måneder siden, der sidst det kom noget op på kanalen. Og det skal vi have gjort noget ved. Så jeg tænkte, wow, hvad skal der for den lag der? Men jeg tænker, vi skal ind og spille noget... det ved jeg sgu ikke. Ej, lad os op ind på en anden server. Måske Hypixel, og så spiller vi noget Build Battle der. Det kommer der også noget af, når mig og August vi lige får taget sammen til at optage. Ja, og vi skal bare... Okay, vi skal bygge et skjold. Og det er ikke det er ikke spillet Minecraft særlig meget mere. Så er det sådan ret svært for mig at skulle til at bygge et skjold igen. Er det ikke? Ja, så kan det ser sådan... Okay, det lægger lidt så... Så er der ned til 4. Så burde det... Okay, FPS er 28, så... Det er ikke helt skidt, men det er heller ikke helt godt. Jepper. Og så sådan her, og så... op igen, og så... Jeg håber, folk vil kunne se ideen med den her. Og så vi kan lige bygge ud, så det bliver bare en anelse tidligere. Okay, hvad fuck har jeg lavet her? What the fuck? Okay, hvordan siden har jeg gjort det her? Altså, vi gør bare lige sådan der, bum. Og så fylder vi bare lige det her op, og så laver vi skjold. Eller skjoldet færdigt. Men jeg er ikke fantastisk bygger. Det er sjovt, at den lægger på optagelsen, men jeg I kan se det deroppe, helt oppe i venstre hjørne. Jeg kører med over 200 fps. Så jeg kan prøve at gå og sætte den højere op efter optagelsen, og så optage en til, tror jeg. Nej, jeg skulle nemlig ikke gøre det her. 2 minutter tilbage, så der kan være et kæmpe H. Et kæmpe hvidt H for Havredæk og Gaming. Det ser sådan nogenlunde ud. Og så skal vi have noget, man kan holde skjoldet i. Det kan være for eksempel... sådan der. Så en til, hvor lang er den? Der er 2 derfor, så skal 1 minut tilbage. Fuck.
Måske kan jeg nå at bygge en arm. Der sådan stikker. Det bliver simpelthen så røv, det her. Det er armen. Bum. Det må være sådan, den er. Og så her, der skal vi så til at bedømme den. Og ja. Den fik en poop. Det der, det... Ja. Det er super poop, det der. Ej, den er fed. Den er fucking fed. Den får Legendary. Boom. Den er satme fed, den der. Det er lort. Det er ikke engang skjold, det der. Okay, og så er det mig. Og så går vi sådan rundt og ser, hvad folk de stemmer. Okay, har så kontent. Der er en god en. Ja, der er nogle gode. Det sagde mig skrald, det der. Men den får kun... god. Nej, poop. Bare poop. Ja, det ligner mere sådan fucking grim. Okay, en tredje plads. Det er ikke helt dårligt. GG. Men en tredje plads. Jeg forventer meget mindre. Måske en 8. plads eller sådan noget. Men wow. Ja. Og 7 minutter, vi kan godt lige tage en til. Abuse is bannable. Eller bannable. Og der kommer en højst sandsynligt en serie med Stranded Deep, et Minecraft mod. God. Fuck. Lad os bare gøre det sådan her. Så op, og så... Det bliver en meget rund bi, men en bi er en bi. Men grunden til, at der ikke kom, at vi har været så inaktive her på kanalen de sidste 2 måneder, ja, det ved jeg ikke sådan rigtig hvorfor. Tingeren slutter på gul. Jeg håber også lidt, I fanger ideen med den her.
Jeg ved bare, der sidder den ene fan derude. Lasse, hvad fuck laver du, mand? Men jeg håber på, at jeg snart får opgraderet min computer. Skal det så være rumpen eller sådan noget? Det må det så være. Sådan der, og så skal vi bare lige have lavet fronten. Okay, vi har to minutter tilbage. Vi burde have masser af tid. Men der kommer nok et Stranded Deep, hvilket er et mega fedt spil. Kommer der til Minecraft. Det er sådan Minecraft map, ikke? Som jeg håber på kommer op meget snart. Her på kanalen, da der ikke kommer særlig meget op på kanalen her. Nu ved jeg godt, bier de ikke smiler, men ja. Hvad fuck lader jeg? Det er øjne på den. Ej, det er klamt at se på det der. Hvilken farve skal øjnene have? Limegrøn. Bare fordi vi kan. Ja. Og det må. Ja. Ligner bare sådan en fucking mutantbi. Fuck, den er klam at se på. Hvis den fulgte efter mig ikke og ville stikke mig, jeg var fucking skidt i bukserne. Ej, hvor den klam at se på. Jeg tror, August skulle have bygget det der 10 gange med eller sådan noget. Animals. Hvor fuck er det bilen er? Jo, der. Kom. Det er sat med skrald, det der. Ej, den er sød. Den er sød. Den kan godt få en god af mig. Og hvis I kan høre min mor, jeg ved ikke, hvad fanden hun er gang i. Ej, den er jeg kan godt lide øjnene på den. Nej, jeg glemte sgu da helt vinger. For en god af mig, den. Okay, jeg troede, at min var den værste. Fuck, jeg glemte helt vinger. Men skulle have gjort lige ondt. Har du nogen brød? Den kan få. Ja, der er en, der har en legendary der. Okay, det er en usplattet bil, det der. Det var sat med super poop. Det er sat med skrald, det der. Og igen en udsplattet bil. Det er sat med skrald. Hvorfor skal bierne være udsplattet? Sat mig trist for de bier. Det er sat med stor brød, det der. Er det ikke som man får Ebola af? Hahaha, JK. Jeg får en pude af mig, den der. Ej, det er sat med skrald, det der. Ikke at min var meget bedre, men
Det er satme også skoldt, det der. Så er det sådan honning. Den får super pup af mig. 5. plads. Okay. Vent. Min skulder gør lige ondt. Og jeg er til Stranded Deep episoderne. Så har jeg det her skin på. Jeg kan lige prøve. Så er det her skin, jeg har på. På grund af det virker sådan lidt overlevelsesagtigt. Ja. Men jeg synes bare lige, vi skal stille os... hvor fanden skal vi stille os hen? Vi stiller os op. Og det gør vi sådan her. Tak fordi I gad at se med, folkens. Vi ses i næste episode. Hej hej.